Velkommen til vores gratis Massive Open Online kurs for iværksættere med animerede videoer i 3 moduler. De 3 moduler dækker interessante emner for alle, der ønsker at forbedre deres kendskab til de centrale kompetencer og færdigheder, som er nødvendige som ny iværksætter. Emnerne omfatter kreativitet, forretningsmodeller, værdiskabelse, netværk og branchespecifikke analyser. Men først skal du oprette din egen konto for at starte kurset. Kurset indeholder så videoer, tekstmaterialer, tests og links til yderligere læsning. Når du har gennemført en test for hver enkelt enhed, indsamler du badges, som du kan vise på dine sociale medier. Vi ønsker dig rigtig god fornøjelse.